Hej og velkommen til den her video til pårørende. Tak fordi du er her. Hvis du ikke ved hvem jeg er, men du bare er blevet sendt herhen, så kan jeg starte med at sige, at mit navn er Nova, og jeg er terapeut. Jeg er specialiseret i traumaterapi, men jeg sidder også foran dig i dag som et offer for mange overgreb. Det vil sige, at jeg taler til dig med teoretisk viden. Jeg taler til dig som terapeut, men jeg taler også til dig som et offer. Og grunden til, at jeg tror, at det er vigtigt, at jeg er i stand til at tale til dig med det udgangspunkt, at jeg selv har været et offer, det er fordi, jeg har selv været i en situation, hvor at pårørende i mit liv har haft de bedste intentioner, men de har smertet mig. De mennesker, jeg havde i mit liv, de ville mig det godt. Det var ikke fordi, de ikke elskede mig. Men de kom til at gøre mig ondt. Og derfor der er jeg i dag så opsat på, at vi passer på hinanden i de her samtaler. Vi passer på hinanden, fordi selvom vi har de bedste intentioner, så kan vi stadig godt komme til at sige eller gøre noget, som gør ondt på offeret, fordi vi ikke ved bedre. Så mit mål er i dag at klæde dig på til at tale med det menneske, som du skal tale med, og være der for den her person på den bedst mulige måde. Og inden vi går i gang, så vil jeg bare starte med at sige, at jeg er så ked af det over, at du skal opleve det her. Jeg er så ked af det over, at du har et menneske, som du holder af, som har været igennem den her smerte. Og jeg vil starte med at sige, at det, at vedkommende har været igennem det her, det kommer også til at påvirke dig. Du kommer også til at være følelsesmæssigt påvirket af det her på den ene eller på den anden måde. For vi kan ikke undgå, at når de mennesker, vi holder af, bliver smertet, kan vi ikke undgå, at det ikke også smerter os. Så jeg vil starte med at sige, at jeg håber, at du også passer på dig selv i det her. Jeg håber, at du kan være nærværende med de følelser, du mærker. For det er hårdt. Det er hårdt for alle parter. Men min forhåbning er, at jeg med den her videoserie kan gøre det bare en lille smule lettere, og at jeg forhåbentlig kan gøre sådan så, at begge parter, offer og pårørende, kan være trygge i det her, og vi kan passe på hinanden. Så lad mig starte med at sige, at dengang jeg har været udsat for et overgreb, når jeg fortalte det til de mennesker, der var i mit liv, så gik jeg altid fra samtalen med en følelse af, at der var noget galt med mig. Og jeg kunne ikke sætte en finger på, hvad det var. Jeg havde det dårligt, og det hjalp at sige det højt, men jeg sad stadig tilbage med den her følelse af, at der var et eller andet, der var galt. Og da jeg dykkede ned i, hvorfor det var, jeg sad tilbage med den her følelse, så fandt jeg ud af, at de samtaler, jeg havde haft med mine pårørende, de havde faktisk handlet meget om, hvad jeg skulle gøre for at få det bedre. Men ingen af dem havde handlet særlig meget om at rumme de følelser, der var i mig. Det jeg manglede allermest fra de mennesker omkring mig, det var emotionel støtte. Så i den her video, der skal vi tale lidt om emotionel støtte, og jeg vil give dig nogle værktøjer til, hvordan du kan yde emotionel støtte for det her menneske, du holder af, og som du gerne vil hjælpe. Men inden vi taler emotionel støtte, så vil jeg gerne fortælle dig, hvad victim blaming er. Jeg har allerede talt om det i en tidligere video, men bare lige så du også ved det. Victim blaming, det er noget, der eksisterer i vores kultur, og det er den her tendens til, at vi kommer til at indikere, at et offer har en del af skylden, hele skylden, eller i hvert fald noget af ansvaret, eller det hele ansvar. Vi kommer til at indikere det her, fordi vi har fokus på, hvad offeret gjorde. Lad os tage det eksempel, at der er en, der får stjålet sin taske. Der er en tyv, der render hen, tager fat i tasken og løber. Den her episode, hvis der var victim blaming til stede, så vil jeg sidde over for vedkommende og spørge vedkommende, men hvorfor gemte du ikke din taske lidt bedre? Hvorfor holdt du ikke lidt bedre fast? Og du kan godt se, det giver jo ikke nogen mening,
at jeg stiller de her spørgsmål. Fordi hvordan kunne vedkommende vide, at der vil komme en tyv og stjæle tasken? Men det her, det kommer vi faktisk ofte til at gøre, når der taler om et overgreb. Når der er tale om et overgreb, så kommer de fleste af os til at spørge, men hvorfor var du der overhovedet? Og hvorfor drak du så meget? Og hvad drak du? Og hvorfor havde du det der på? Hvorfor tog du med dem? Hvorfor? Og det her, det er victim blaming. Men jeg kan ikke så godt lide ordet victim blaming, fordi victim blaming, altså victim offer, blaming skyder skylden på. Jeg synes ordet indikerer, at når man victim blamer, så har man til hensigt at victim blame. Man har til hensigt at skyde skylden på offeret. Og det tror jeg faktisk ikke, at der er nogen, der har til hensigt. Jeg tror faktisk overhovedet ikke, at der er nogen, der har lyst til at sige til et offer, det var da din skyld. Problemet er bare, at den her fokusering på offeret og alle de her spørgsmål, som indikerer, du kunne have gjort noget anderledes, og hvorfor gjorde du ikke det? Det er det, der gør, at offeret opfatter det som om, det er min skyld. Og det der er, når man har været udsat for et overgreb, så er man et op af skam og skyld. Jeg kan love dig for, at det sidder helt ude i fingerspidserne. Du er overbevist om, at det er din skyld. Du er overbevist om, at hvis du ikke havde gjort det og det og det, og hvis du ikke bare havde været så dum, at du havde... Den her selvbebrejdelse, den kører 180 km i timen på repeat dag ind og dag ud. Så når vi mærker, at omverdenen også spejler det tilbage til os, når vi mærker, at dem, der holder af os, de stiller de spørgsmål, som vi stiller os selv, så bidrager det til, at vi bliver endnu mere overbeviste om, at det hele er vores skyld. Det bidrager til, at den eksisterende skam og skyld, vi har i os, at den vokser og vokser og vokser. Så derfor der er det så vigtigt, at du ved, hvad victim blaming er, og at du ved, at det her, det har vi tendens til at gøre. Vi har tendens til at stille de her spørgsmål, men du skal så vidt muligt holde dig fra at stille spørgsmål. Hvis du kan, så vil jeg råde dig til faktisk bare at lytte. Og selvom at du får lyst til at stille spørgsmål, selvom du får lyst til at spørge, jamen hvorfor gør du ikke sådan, og hvad skete der med det der, så prøv at se, om du kan lade være. Fordi de her spørgsmål, de gør mere skade, end de gør gavn. Prøv så vidt muligt at lytte, og prøv at undgå de her spørgsmål. Når jeg siger prøv, så er det fordi, at det her det er lettere sagt end gjort. Og det har noget at gøre med den gamle del af hjernen. Når det menneske, du holder af, fortæller, hvad der er sket, så er det meget muligt, at det vækker nogle stærke følelser i dig. De stærke følelser, de kan sende et signal til nervesystemet om, der er fare på færde nu. Det vil aktivere den gamle del af hjernen, frygtcentret. Og den her del af hjernen vil være opsat på at finde ud af, men hvad var det præcis, der gjorde, at du endte i den her situation? Fordi den her del af hjernen, den tænker kun på overlevelse. Så lad os sige, at vi er i stenalderen, og jeg fortæller dig, at jeg gik den her vej, og så var der en sabeltiger. Det, at jeg fortæller dig det, det vil vække i dig den del af hjernen, hvor frygtcentret bor, og jeg vil sige, men hvad gjorde du, og hvor gik du hen, og var det der ved træet til højre, og så var det, at sabeltigeren var der. Så dine spørgsmål, det vil være et produkt af, at du er aktiveret i det her frygtcenter, og din hjerne tænker kun på, hvordan kan jeg undgå, at det her det sker for mig? Hvordan kan jeg undgå, at jeg møder den her sabeltiger? Så det samme kan ske, når det er, at du har et menneske foran dig, som fortæller, vedkommende har været udsat for noget helt forfærdeligt. Så når det her frygtcenter går i gang, så tænker det kun på, hvad var det, der skete, som ledte til det, og hvordan kan jeg undgå det? Det her, det sker automatisk, og det sker ubevidst. Så det er ikke dig, der stiller de her spørgsmål. Det er ikke dit bevidste sind. Det er frygtcentret. Så vær meget opmærksom på, om det du mærker, det er frygt. Og hvis det du mærker er frygt, så skal du sige til vedkommende, kære sødeste ven, jeg kan mærke, at jeg har en hel masse frygt i mig lige nu. Den skal jeg lige tage mig af, før at vi kan tale videre.
Fordi ellers så er det, at det lynhurtigt, så vil dit system sende besked til din hjerne om, nu skal du stille spørgsmål. Og de spørgsmål vil være frygtbaseret. Så hvis det er frygt, så sig, jeg skal lige have en pause, tag nogle dybe vejrtrækninger, gør din udånding længere end din indånding, så du aktiverer det parasympatiske nervesystem, og vend tilbage til samtalen. Hvis du mærker andre følelser, vrede, kederlighed, hvad end du kan føle, der er mange følelser på spil, så vid, at det er helt okay, at du mærker alt det her. Vid, at det er okay at være til stede med de her følelser, men tag også ansvar for, at det er dine følelser. Så hvis du kan, så vidt muligt, jeg beder dig ikke om at undertrykke dine følelser, men jeg beder dig om at være opmærksom på, at dine følelser påvirker os offeret. Så hvis du kan, så synes jeg, du skal sige højt, jeg kan mærke, at jeg bliver rigtig vred. Og jeg kan mærke, at jeg bliver vred, fordi jeg elsker dig så højt. Så nogle gange, så viser vi bare den følelse, vi har. For eksempel vreden. Og hvis man viser følelser af vrede over for et offer, så fordi vi har den her skam og skyld i os, så kan vi godt føle, at det er vores skyld, at du sidder og bliver vred. Eller det er vores skyld, at du sidder og bliver ked af det. Så derfor så er det rigtig vigtigt at identificere følelsen, sige den højt, og så sige, det er fordi jeg elsker dig så højt. Det er fordi jeg simpelthen, jeg er så ked af det der er sket, men jeg elsker dig så højt, jeg elsker dig så højt. Hele tiden bekræft vedkommende. Bekræft vedkommende i, jeg elsker dig, jeg er lige her med dig, jeg elsker dig, jeg er lige her med dig. Fordi den her skam og skyld, den er så invasiv. Så hvis du sidder og har dine følelser, så kan vi meget hurtigt bilde os selv ind. Nu har vi ødelagt dit humør, nu har vi ødelagt din dag, nu har du en masse følelser, og det er synd for dig. Så hvis du kan, så vidt muligt, bekræft vedkommende i, jeg elsker dig, jeg er her for dig, samtidig med, at du har din følelsesmæssige reaktion. Godt. Så er det blevet tid til, at vi skal tale om emotionel støtte. Emotionel støtte er følelsesmæssig støtte. Du støtter vedkommende i vedkommendes følelser. Det her, det er lettere sagt end gjort, fordi vi har et samfund, som er notorisk for at undertrykke følelser. Vi gør det alle sammen, og vi gør det mod os selv, og vi gør det mod hinanden. Så lad os tage det her eksempel med, lad os sige, at jeg har haft en dårlig dag på arbejdet. Vi sidder, drikker kaffe. Jeg fortæller dig, at min chef, han har igen givet mig en arbejdsopgave, som han ved, jeg har ikke tid til det, jeg er mega stresset. Den her situation, det er jo en helt almindelig hverdagssituation, vi alle sammen kender til. Det der typisk sker, det er, at enten så går den anden person, dig i det her eksempel, går i handlingsmode, eller også så har vi tendens til at tale vedkommende, altså mig, ud af følelserne. Det kan se ud på følgende måde. Jeg fortæller dig om min chef, du går i handlingsmode, det ser ud på den her måde, at du begynder at spørge mig, jamen kan du ikke tage en møde med din chef? Kan du ikke sige til ham, at du kan ikke klare det mere? Er der ikke nogen af dine kolleger, som du tager den der arbejdsopgave i stedet for? Se, det er handling. Vi skal fikse det. Den anden mulighed er, at du taler mig ud af mine følelser. Jeg fortæller dig, at jeg er frustreret. Jeg fortæller dig, at jeg er stresset. Jeg fortæller dig måske, at jeg er ked af det. Så kan det være, at du tænker, det skal du da ikke være. Ej, det skal du ikke være. Så siger du det, så siger du, ej, det skal du altså ikke føle. Det er da ham, der er en idiot. Så problemet i det her scenarie, det er, jeg får ikke emotionel støtte af dig. Det her, det er vi så dårlige til. Virkelig. Så, der er ikke særlig mange af os, der kan finde ud af det. Der er ikke nogen af os, der har lært det. Og vi gør det her mod os selv, og vi gør det mod hinanden hele tiden. Det her med, at vi enten går alt for hurtigt i handlingsmode, altså vi skal fikse problemet, eller at vi taler os selv eller den anden ud af følelserne, altså siger, ej, sådan skal du ikke have det. Det skal du ikke. Du skal ikke føle dig ked af det. Det er din chef, der er en idiot. Så det jeg gerne vil bede dig om, det er at gå stik imod det du kender. Jeg har lavet en proces for, hvordan vi kan yde emotionel støtte. Jeg har skrevet den ned også, men nu får du den her. Og så håber jeg, at du har lyst til at anvende den.
Første skridt er, identificere følelserne. Så lad os sige, at du taler med vedkommende, du holder af, som har brug for din hjælp. Vedkommende fortæller om et eller andet. Og det er nu dit job, imens du lytter, og identificere de følelser, der er i vedkommende. Prøv at lægge mærke til, hvilke ord vedkommende bruger. Prøv at lægge mærke til energien. Er vedkommende vred? Er vedkommende frustreret? Er vedkommende ked af det? Magtesløs? Prøv at se, om du kan identificere følelserne. Og når så vedkommende er færdig med at fortælle, så spørg vedkommende, hvad får det dig til at føle? Jeg kan give dig et eksempel. Jeg gik efter mit overgreb, jeg tror det var en måneds tid efter, gik jeg en lang tur med min far. Og jeg sagde til ham, jeg synes det er så uretfærdigt, at de her mænd, der har gjort det her mod mig, de aldrig nogensinde kommer til at blive stillet for retten. De kommer aldrig nogensinde til at bøde for det, de har gjort. Min far, han responderer med, sådan synes jeg ikke, du skal tænke om det. Kan du se, at han er i gang med at tale mig ud af mine følelser? Og han gør ikke det her bevidst. Min far har ikke nogen dårlige intentioner. Han elsker mig. Han vil se mig have det godt. Men det han kommer til at gøre, det er, at han kommer til at underminere det faktum, at de følelser, der rent faktisk er på spil lige nu inde i mig, det er følelser af magtesløshed. Jeg er virkelig, virkelig ked af det. Jeg er også frustreret. Jeg har alle mulige følelser indeni. Men det, der sker, når vi ikke tillader dem at komme op, det er, at vi, som bærer på dem, vi sluger dem bare igen. Og det, der er så vigtigt for vores healing, det er, at vi rent faktisk får de her ophobede følelser ud af os. At vi kører følelserne igennem systemet, så vi kan blive fri fra dem. Fordi det er så afgørende for vores livskvalitet, at vi er i stand til at forløse de her følelser og den her ophobede livsenergi. Det er så essentielt. Så hvis du kan bidrage til, at vedkommende kan det, så er du guld værd for den her healing-proces, som vedkommende skal igennem. Så i den her situation, der vil jeg anbefale min far, at i stedet for at han siger, sådan synes jeg ikke, du skal tænke, at han så går ind og identificerer mine følelser, prøver at mærke efter, hvad er det, jeg mærker, hvad er det, jeg taler om lige nu, hvordan mærker han ind i min energi, og hvis han ikke kan identificere det, så spørg mig. Så det, jeg vil anbefale min far at gøre, hvis det var dengang, og jeg var terapeuten, så vil jeg sige til ham, ved du hvad, jeg synes, du skal spørge din datter om? Jeg synes, du skal spørge hende, hvad får det dig til at føle? Hvis han havde spurgt mig i den situation, hvad får det dig til at føle? Så havde jeg brudt sammen. Og det her, det er rigtig godt. Det er rigtig godt at bryde sammen, fordi det er et udtryk for, at de følelser, jeg går og bærer rundt på, at de kommer ud af min krop. Så spørg, hvad får det dig til at føle? Hvad føler du lige nu? Hjælp vedkommende med at få kørt de her følelser igennem systemet og få givet slip på. Det er trin nummer 1. Trin nummer 2 er validere følelserne. Så trin nummer 2 handler om, at når vedkommende så svarer på spørgsmål nummer 1, hvad føler du lige nu, eller hvad får det dig til at føle, så når vedkommende har svaret, jeg føler mig magtesløs, jeg føler, at jeg er uelskelig, jeg føler mig grim, jeg føler mig, så er det dit job nu at validere følelserne. Så det er dit job at gå ind og sige, det kan jeg virkelig godt forstå. Jeg kan virkelig godt forstå, at du har det sådan der. Det giver rigtig god mening, at du har det sådan der. Med det, der er sket, så kan jeg godt forstå, at du har det sådan der. Med det, der er sket, så ville det være underligt, hvis du ikke havde det sådan der. Valider. Det vi gør, når vi validerer følelserne, det er, at vi siger, I må gerne være her. Og det vi så ultimativt kommunikerer til vores system, det er, bare komme med nogle flere følelser, for det er et trygt rum at udtrykke følelserne i. Så hvis vi ikke validerer følelserne, hvis vi i stedet siger, ej, sådan skal du ikke have det, eller ej, det er da godt nok underligt noget at føle det, eller ej, okay, kan du da ikke lige tage dig sammen, hvad end det nu kan være. Og det er ikke fordi, jeg siger, at du kunne finde på at gøre det. Det er bare for at sige, at validere følelserne, det er afgørende for
om der kommer flere følelser op, eller om vi klapper i som en østers. Og vi vil ikke klappe i som en østers, vi vil have dem op og køre dem igennem systemet. Så valider følelserne, trin nummer 2. Trin nummer 3, det er forståelse. Drop dine vurderinger. Når jeg siger drop dine vurderinger, så mener jeg, vi mennesker, vi er kodet til at vurdere alt som rigtigt versus forkert, som godt, som ondt. Og de her vurderinger, de gør intet godt for vores healing-proces. Så grund til, at jeg siger drop vurderingerne, det er fordi, nogle af os vil godt komme til at så vurdere nogle følelser som okay. Altså det her med, det er okay at være ked af det. Det kan jeg virkelig godt forstå, at du er. Føler dig magtesløs og alle de her ting. Men hvis vedkommende lige pludselig kommer og siger, jeg er så vred, jeg kan slet ikke være i min krop, jeg har lyst til at slå vedkommende ihjel. Så kan det være, at den der vurdering, den lige kommer frem og siger, det er vist ikke så godt det der, det er vist lidt farligt, pas nu på med at være vred. Men det vi skal forstå, det er, at følelsen vrede, den skal op. Og når vi vurderer den som værende ikke okay, så sender vi et signal til vedkommende om, at den der følelse, den må du bare sluge, den må du bare holde på. Så derfor så er det så vigtigt, at vi ikke har nogen vurderinger af, hvad der er rigtigt og forkert, eller hvad der er godt og dårligt. Drop vurderingerne. Selvhad kan være et andet eksempel. Det kan være ekstremt hårdt at høre på, at den person, som vi elsker, har følelser af selvhad. Men problemet er bare, at følelsen af selvhad går ikke væk, bare fordi, at vi har svært ved at være med den. Bare fordi, at vi vil ønske, at det var anderledes. Og jeg kan fortælle dig, at når man har været udsat for et overgreb, så er selvhad rigtig, rigtig normalt. Så selvom at det er rigtig, rigtig hårdt, så er det altså normalt. Og hvis du kan være med, at vedkommende hader sig selv, så lover jeg dig for, at så længe du tillader, at de her følelser kommer op, uden at dømme dem, uden at have vurderinger på, om det er rigtigt eller forkert eller noget, så lover jeg dig, at lige så snart de bliver kørt igennem systemet, så kommer de også ud. Men hvis vi ikke vil være med dem, hvis vi vurderer dem som værende forkerte, så bliver de ved med at være i vores system. Så drop vurderingerne. Det er trin nummer 3. Og trin nummer 4, det er, at vedkommende skal mærke sine følelser. Så det er ikke nok, at vi bare taler om følelserne. Det er ikke nok, at vi taler om, du føler dig magtesløs, eller du er ked af det. Vedkommende skal mærke følelserne. Så hvis vedkommende begynder at græde, hvis vedkommende mærker vreden og har lyst til at slå en pude eller et eller andet, så vær den her opmuntrende stemme. Opmuntre dem til at mærke deres følelser. Giv dem en krammer, hvis det er det, de har brug for, at sige, wow, hvor er det flot, du forløser det her. Hvor er det godt. Hvor er du stærk. Bare bliv ved. Jeg er lige her. Jeg er lige her ved siden af dig, og jeg elsker dig, og jeg støtter dig. Vedkommende skal mærke følelserne, for at de kan give slip. Vi skal ikke bare tale om dem. Vi skal simpelthen have dem igennem systemet og ud af kroppen. Så det er trin nummer 4. Hjælp vedkommende til at mærke følelserne. Og så er vi nået til trin nummer 5, og det er, lad være med at handle på følelserne. I trin nummer 4, der skal vedkommende mærke sine følelser, men det kan være en overvældende proces. Når man har været udsat for overgreb, så er der følelser af vrede, af afmagt, af sorg, af frustration, og alle de her, de kan komme op på én gang. Og det der kan ske, når det er, at vi skal navigere alle de her følelser på én gang, det er, at vi kan føle os overvældet, og hvis vi gør det, så kan det være, at vi får nogle rigtig dårlige idéer. Og med rigtig dårlige idéer, der mener jeg, at det kan være, at vedkommende så siger til dig, skal vi ikke tage i byen? Skal vi ikke bare tage ud og drikke os mega fulde? Nej, det skal vi ikke. Eller vedkommende mærker ind i, hvor jeg savner min ekskæreste. Jeg savner min ekskæreste så meget. Og du opmuntrer, du savner din ekskæreste, det er så godt, bare vær ked af det, Og så siger vedkommende, lad os tage hen til min ekskæreste. Vedkommende bor lige herovre, vi kan lige kigge ind ad vinduet. Det her, det er bare 2 eksempler på, at det er så vigtigt,
at vi ikke handler på vores følelser. Og det her, det er bare 2 eksempler på, at der kan blive truffet rigtig dårlige beslutninger, når vi er i vores følelsesvold. Og derfor der er det så vigtigt med trin nummer 5, at vi skal ikke handle på vores følelser. Så du skal opmuntre vedkommende til at mærke følelserne, men hvis du kan fornemme, nu har vedkommende en eller anden idé, så spørg vedkommende, når vedkommende har kørt følelserne igennem, når vedkommende er et roligt sted, når vedkommende har forløst følelserne, så kan I træffe en beslutning. Fordi de beslutninger, der bliver truffet, når følelserne er på deres højeste, det er ikke altid de klogeste. Så det var trin nummer 5. Og det sidste trin, det er hjælp vedkommende til at få udtrykt sine behov, og hjælp vedkommende med at forstå, at du rigtig gerne vil opfylde vedkommendes behov. Jeg har lavet en video, hvor jeg taler om behov, og så har jeg lavet en video, hvor jeg gennemgår en øvelse og hjælper vedkommende igennem den her proces med at skulle udtrykke behov. Det du skal forstå som pårørende, det er, når man har været udsat for overgreb, så har man nogle særlige behov. Vi har behov for tryghed, for kærlighed, for omsorg, for lidt mere opmærksomhed end normalt, for emotionel støtte, for alle de her ting. Det her, det kan være rigtig svært for os at bede om, fordi som sagt, der er så meget skam og skyld i vores system. Så det bedste du kan gøre, det er at støtte vedkommende i, at det vedkommende har behov for, det er så okay, og du vil rigtig gerne opfylde de behov. Og hvis du kan blive ved med at minde vedkommende om det her, fordi jeg siger dig, skam og skyld, det er simpelthen så invasivt. Så selvom vedkommende siger, ej, men det er fint nok, du behøver ikke komme i aften, jeg kan godt sove alene, så prøv at spørge vedkommende igen. Og prøv at sige, prøv at høre her, jeg vil gerne komme og sove. Jeg vil gerne være der for dig. Fordi det kan godt være, at det er skammen, som går ind og taler og siger, ej, det behøver du ikke, fordi man ikke vil være for meget, fordi man ikke vil belaste for meget. Så hvis du kan hjælpe med det, så er du en kæmpe hjælp. Det kan jeg love dig for. Fordi det her, det er afgørende. Det er afgørende for vores healing, at vi får støtte, og at vi får den rigtige støtte. Så jeg vil bare takke dig af mit hjerte, af hjertet, tak. Fordi det du gør, det er med til at gøre healingen meget nemmere, meget hurtigere. Og jeg takker dig for det arbejde du gør. Jeg takker dig for den kærlighed du har til vedkommende. Jeg ønsker jer al held og lykke. Tak for nu.